Halløj, velkommen til den her lille rundtur i, hvordan man kan følge sci-fi-snak på Fediverset. Det fik vi jo lovet i sidste afsnit, at vi lige ville give en lille guide til. Og bare lige kort, Fediverset er altså det her sociale medie, hvor der ikke er nogen central kontrol, men hvor det er en hel masse forskellige tjenester, der arbejder sammen. Fordi man har en fælles måde at udveksle data på. Så for eksempel så hører jeg hjemme her på det, der hedder Masto.nu, som er en Mastodon-server. Det er sådan lidt sådan en Twitter-agtig ting. Og jeg har faktisk også en konto på noget, der hedder Pixelfed. Og det er jo sådan mest sådan lidt Instagram-agtigt, hvor man poster en masse billeder. Men fidusen er altså, at de her ting, de så kan snakke med hinanden. Så når jeg poster noget på Mastodon.nu, ja, så kan andre brugere, der bruger Pixelfed, de kan sådan set følge det derfra. Og der kan være flere Mastodon-server. Der er ikke bare ét Mastodon, der er mange forskellige Mastodoner, så der er også et, der hedder for eksempel MSDN.dk, som er et meget godt sted at starte, hvis man nu er en dansk bruger og vil lave en Mastodon-konto. Så altså en hel masse forskellige varianter af sociale medier, som alle sammen kan snakke med hinanden. Ligesom at jeg kan modtage en e-mail fra dig, selvom du bruger Yahoo-mail, og jeg bruger Gmail, så kan de godt snakke sammen. Så det er altså det, der er hele fidusen her. Og det, der så er sket, det er jo så, at sci-fi-snak er kommet på Fediverset, fordi at nu om dagen, så kan man udvide sit WordPress-site med, at det kan publicere til Fediverset. Så det vil sige, når jeg udgiver her Malka Olders The Mimicking of Known Successes, det nyeste afsnit af sci-fi-snak, ja, så udkommer det altså på Fediverset, og så ser det sådan her ud. Bum. Så kommer der sådan et indlæg her fra sci-fi-snak.dk/sci-fi-snak.dk. Det er simpelthen sci-fi-snaks adresse på Fediverset her. Så hvis man leder efter sci-fi-snak, så skal man skrive det ind i søgemaskinen. Men ellers kan man altså se det nyeste indlæg her. Og hvis der nu er nogen, for eksempel Jens Jarl Poder her, som vælger at svare sci-fi-snak.dk, super fed og hyggelig bog. Næste måned sci-fi-snak bliver The Gone World af Tom Svetterlich. Det har jeg altså skrevet på min Mastodon-klient. Ja, så kommer det faktisk ind og bliver en kommentar hernede. Dukker op her. Bum! Det er præcis den samme kommentar. Den kommer ind her. Lige over, hvor det Henning har skrevet, bare på helt almindelig måde, et kommentar til indlægget. Og hvis jeg så skriver her, Reply with Federation, ja, så kommer det ud på Mastodon og Fediverset igen. Så indholdet flyder altså frem og tilbage mellem de her tjenester, og allerede i dag, der har vi 44 brugere, der følger os via Fediverset, og det kunne det være, at I havde lyst til det også. Hvordan finder man så sci-fi-snak.dk? Ja, man går for eksempel ind, og så kan man jo her på mstdn.dk, så kan man jo lave sig en bruger. Det er ganske gratis. Man kan også lave det på en anden server. Der er masser af forskellige Mastodon-servere. Det er bare at søge lidt, så finder man nogen. Men det her det er et meget godt bud, hvis man skal starte op i Danmark. Og så søger man så sci-fi-snak.dk /sci-fi-snak.dk. Søger vi dem. Der var der. Der er så sci-fi-snak, og så hvis man har en konto, så kan man så følge. Og så kan man se, hvad vi har udgivet her. Så det er jo super nemt. Og hvis man mere har lyst til at være på Pixelfed, ja, så kan man sådan set også finde sci-fi-snak her. Fordi der kommer vores indhold også ud. På grund af, at det ligesom er federeret, og det bliver sendt rundt til alle de her forskellige tjenester. Så her kan man altså også læse et sci-fi-snak-indlæg. Der kommer der meget mere indhold med, når man læser det på Pixelfed. Bare lidt mindre overskueligt. Ja, så det var altså en lille intro til at komme på Fediverset. Hvis I er helt nybegynder, så er pixelfed.dk eller mstdn.dk nogle meget gode bud på, hvor man skal starte. Så det kan være, at vi ses derude.